Okay. Jeg har en her, forstår dig. Hvordan har flytninger det, når de kommer til et flytningscenter? Hvordan de har det? Ja, hvordan har det det? Det er godt nok et bredt spørgsmål. Men, jamen, nogen har det jo... Vi kan tage det eksempel. De kommer jo, når de kommer til landet, så kommer de jo via fly, eller via båd, eller flygtet over grænsen, og nogen har ikke fået mad, og nogen har ikke tøj. De går, jeg har lige stået for et center, der skulle startes op i Grenå, hvor jeg modtog folk, der lige var kommet til landet. Jeg havde 66 asylansøgere til mig fra Eritrea og Sudan og Syrien og lidt forskellige steder. Familier og børn og unge. Så I modtager også familier også? Hvad siger du? I modtager også familier med børn? Altså snakker du om her kun, eller generelt? Altså her, eller? Altså generelt, alle der kommer jo. Og vi har jo også mange mindreårige, der kommer. Det vil sige, folk i jeres alder og yngre. Så kan det være, der kommer en onkel, eller der kommer et eller andet halv familiemedlem på 19, og så har de to med på 8 og 10 år, som egentlig ikke er familie, men de tager sig bare af den. Der kommer også mindreårige alene til landet, som har mistet deres forældre på vej herop. Eller de er blevet sendt afsted med en onkel. Eller alt modtager vi. Og nogle af dem kommer til landet og har ikke spist. Så vi sørger for tøj, og vi sørger for mad, og vi sørger for, at de bliver indkvarteret for et sted at være. Og så bliver de registreret i Sandholm eller andre steder, får de fingeraftryk, og de får et ID-kort, og de kører ind i systemet, og så skal de i gang med at lære dansk og engelsk, og så skal deres sag behandles, og så skal vi finde ud af, om de får positiv eller negativ. Og så bliver de sendt hjem igen. Så bliver de sendt hjem til deres land? Hvis de får negativ, ja. Og så er det selvfølgelig dem, der får positiv også. Men hvordan de har det, når de kommer, det er jo vidt forskelligt. Ja, Thomas? Skal vi ikke i gang? Jo, men er Peter kommet? Han er lige gået over, gårdspladsen hertil. Men hvad er? Ja, men kan I ikke bare gå i gang? Vi er lige optaget anden side lige i øjeblikket. Jeg kommer så hurtigt, jeg kan. Ja. Hvor mange flytninger kommer til en flytningscenter om året? Altså i år har vi jo rekord. Normalt, det er jo meget svingende, det er afhængigt af, hvor meget krig og hvor meget problemer der er i deres lande, så flygter de jo ikke. Lige nu kommer der mange fra Syrien og mange fra Eritrea specielt, på grund af at de forhold, de lever under. Og i år tror jeg, der kommer op omkring 15-20.000 flygtninge. Ja. Mange. Ja. Vi har haft perioder, hvor der har kommet 300 på en dag. Men lige i øjeblikket er det faldet til, nu hvor det er vinter og lidt koldere, så tror jeg, vi ligger på en 20-30-40 stykker. Ja. I øjeblikket. Og de bliver så alle sammen indlogeret. Og som sagt, så nogen kommer i shorts. Og har ikke noget. Det er meget, meget forskelligt. Hvad med, hvis de har været her i flytningscenter? Hvad gør I med den så efter? Jamen det er afhængigt af, om de får lov til at blive i landet, ikke? Hvis hvad vi gør med dem her, eller efter de har været her. Ja, hvad der sket med dem? Jamen altså, der er det, der hedder fase 1, fase 2, fase 3. Fase 1, det er det, du er i, når du kommer til landet, og så er du ved politiet, og så bliver du tjekket, og du bliver identificeret, og får ID-kort og det hele, og bliver registreret. Så ryger du i det, der hedder fase 2. Og fase 2 betyder, at så behandler man din sag. Der er en advokat, der er med til at vurdere, om du skal have lov til at blive i landet, eller du skal sendes hjem. Ja. Og når din sag så er færdigbehandlet, så ryger du i det, der hedder fase 3. Og hvis du får negativ, så går der sådan en udsendelsesproces i gang. Og så kan det også være, at du går tilbage i fase 2, fordi så finder advokaten noget i din sag, som gør, at de skal vurderes en gang til. Og nogen
vi har den længste, jeg har haft ansvar for, har været her i 13 år i asylsystemet.